På det tyske ubådshovedkvarter i Lorient i Frankrig sidder krigskommissær von Meer og krypterer de allieredes konvojers koordinater via Enigma-metoden. Denne metode skriver for klartekst til koder. Således kan de tyske ubåde vide, hvorfra og hvornår de skal angribe. Så de allieredes konvojkoordinater, altså 10 grader syd, 30 grader vestlig bredde. Det må jeg straks underrette ubåde i frontlinjen om. Således krypterede krigskommissæren klarteksten til Enigma-koder, for at fjenden ikke skulle kunne afkode de interne beskeder mellem hovedkvarteret og ubådene i krigszonen. Hvert bogstav i alfabetet er oversat med et vilkårligt bogstav. Derfor er der med denne metode intet system i, hvorledes bogstaverne i teksten optræder i forhold til de oprindelige bogstaver. Underskrevet von Meer. Her er Oberst von Seet. Her er de nye koordinater fra hovedkvarteret i Frankrig. Dankeschön. Jeg vil straks gå i gang med at dekryptere koderne. Ach så. Således afkodede Oberst von Seet de koder, han modtog fra Lorient. Beskederne blev oversat via et meget indviklet afkodningssystem, som kun den tyske enhed havde kendskab til. Metoden fungerede således, at de på hovedkvarteret omsatte klartekster med vilkårlige bogstaver. Når den krypterede tekst så blev modtaget af obersten i søfarten, var det hans opgave at føre koderne tilbage til den oprindelige klartekst. Dette gjorde han ved hjælp af en graf, der illustrerede hyppigheden af de forekommende bogstaver i teksten. Ud fra denne hyppighedstabel kunne han derfor danne sig et overblik over, hvilke bogstaver der i teksten er synonymer for hvilke. Beskederne indeholdt koordinaterne på de allieredes konvojer og deres forløbende sejlrute. Disse koordinater var afgørende for, at tyskerne med deres ubådsstyrker altid kunne være træk foran de allierede. Fordi konvojerne var bestående af handelsskib, var det muligt for ubådene, der sejlede dobbelt så hurtigt, at sejle konvojerne i forkøbet og være klar til konvojangreb på de angivne koordinater. De konvojer, der skulle angribes, bestod normalt af ca. 35 handelsskibe, der var efterfulgt af et antal eskortfartøjer. Handelsskibene var placeret på rækker med henholdsvis 8 og 4-5 skibe per kolonne. Når alle disse skibe var placeret på række, var en standardkonvoj 3 km bred og 5 km lang, og det var endda uden eskortskibene. Aha, så de allieredes konvojer ligger altså 30 grader vestlig bredde, 10 grader syd. Jeg vil straks underrette bemandingen om det næste angreb. I maj 1941 lykkedes det briterne at benytte den Enigma-maskine, som de i 1939 havde modtaget fra Polen. Dette gav den britiske flåde en fordel, da de nu kunne følge med i tyskernes kommunikation mellem ubådene og hovedkvarteret. Dermed havde briterne nu fuldstændig klarhed over,
hvor mange ubåde der var sat ind, hvor de befandt sig og ikke mindst hvor de planlagde dem. Men selvom tyskerne gennem krigen havde øget deres styrker gevaldigt, var de alligevel det meste af tiden underlegne. Og med de allieredes mange teknologiske fornyelser, indsættelsen af eskortskibe og den nye viden omkring Enigma-maskinen, fik de allierede i 1943 for alvor overtaget. Alt dette førte til, at der de første 5 måneder af 1943 blev sænket hele 96 tyske ubåde. Den 24. maj var tyskerne i så markant undertal, at de blev beordret væk fra Nordatlanten og dermed tabte slaget om Atlanterhavet.